Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg spille noget Skywars. Men først, så skal jeg åbne nogle souls her. Så lad os se, hvad jeg får. Jeg fik Rocky Kid Team. Okay, men hvis du er ny, så må du meget gerne subscribe. De fleste er nok nye, fordi at jeg har lige fået kanalen, så ja. Lad os nu bare hoppe ind i et game. Aha. Jeg tror bare, jeg tager baseball-kittet. Det er et godt kit, synes jeg. Så lad os nu skynde os lidt, inden der kommer nogen og dræber os her. Jeg blokker mig lige ind. Nej, der er en der. Ej, hvorfor kan jeg ikke skyde? Det var da latterligt. Nå, lige meget. Jeg blokker mig ind nu. Sådan. Jeg havde lige nok blocks. Nå, lige meget. Så blokker jeg mig lige ind her. Der. Sådan. Så skal jeg jo bare have nogle lækkerier i kisterne. Ikke så meget andet end det. Der var nogle enchanted sko. Og ej, nej. Fuck, jeg døde. Nå, vi tager en ny. Den her bane elsker jeg. Så lad os lige se, om vi får noget godt i kisterne igen her. Ja, der er nogle gode ting. Der er nogle lækre ting. Altså, jeg kommer også til at få en lille intro på min kanal, men jeg skal lige have noget hjælp, så jeg lige ved, hvordan man gør først. Okay, det var noget notback svært det der. Nej, fishing rod. Der blev jeg da godt nok skubbet tilbage. Nå, ny. Det går ikke så godt. Jeg skal altså have nogle kills. Det her det er bare ikke et særligt godt map lige nu. Jeg skal først have noget armor. Ja, jeg vidste det der. Jeg fik ham. What? Nå, det var bare godt. Men der kommer sikkert en og dræber mig nu, sådan fra den anden ø. Nej, det gør der ikke. Det var meget godt. Ham der, han prøver at skubbe mig ned. Der er en. Ej. Nå. Det var altså alt for den her video. Jeg kan ikke filme så lang tid, fordi jeg har Bandicam på, så hej hej.